Her kommer Peter Mien. Jeg har indgået en pagt, som jeg ikke kan få lagt. På hylden. En gylden krans om min fingers hylden. En lavbærsring sting på min ringefingers ting. Ikke noget mod så mit indre politi ikke tager sig af, den tager sig ud. Min fjer bliver slasket og blækket er tyndt som blodet i bogen, der er sjasket og forkyndt. Louis, der bliver det for stort projekt. Jeg kan ikke få færdig end ringens tære. Jeg er ikke længere kongens herre. Mit blik er tjære mod ringens bære, og fjerne er fløjet. Jeg rejser nu. Bare sig, jeg har løjet. Louis, bare sig, jeg er en screwis, for det er ikke du. Din faggot. Du vender ringen sider som en late night DJ. Spit it, i stedet for at se videre i ringens chaos jab. Nick, den skal. Du kan ikke dø som en dansk rapper, du uden tjælle. Du ved, jeg har ret. Jeg er mester i Gran Turismo. NFS og GTA er min ho. Jeg kan stå dig ud til hver en tid. Smid håndklædet i ringen og skriv dit shit. Flinke din sjæl bliver til endnu et hit.